Databaseteori. Jeg vil i videoen her fortælle om, hvad en database er, og jeg vil fortælle, hvordan man har en ønsker til en database, man så opdeler i entiteter og attributter. Og når man har gjort det, så skal man normalisere, for det er nemlig vejen frem til en funktionsdygtig database. Jeg vil fortælle, at man kommer fra 0. til normalform til 3. normalform. Og der kommer nogle flere svære ord, primærnøgle, redundans og fremmednøgle, men skal jeg nok fortælle dig om undervejs. Jeg vil fortælle dig om relationer og ER-diagrammet. Og til sidst så vil jeg fortælle noget om CRUD. Det vil sige, det er, hvad man kan gøre ved en database. Man kan nemlig kun gøre 4 forskellige ting. Og så vil jeg også fortælle om SQL, som er det sprog, man bruger for at kommunikere med databasen. Hvad er en database? Det første det er, at hvis vi ser modellen ude til højre, så er det en helt standard model af, hvordan et program typisk ser ud. Man har et frontend, det er det, som brugeren ser, det svarer til der, hvor folk sidder i en fin restaurant. Så er der en skillelinje, det ligner en jernbane, men i virkeligheden er det et hegn med pigtråd og stød i, fordi vi vil ikke have, lige så vel som vi ikke har været restaurantgæsterne ude i køkkenet, så vil vi heller ikke have brugerne over i backend. Backend det er stikkerendrengene, der udfører det, som brugeren beder om fra frontend. Man kan gemme ting i backend, og man kan gemme ting i database. Forskellen er, at når man gemmer ting i backend, så bliver de slettet, når programmet det slukkes. En database er i sin helt simple form intet andet end en tabel. Vi kommer senere ind på, at vi splitter tabellen op, hvis den skal virke ordentligt. Men hvis du skal forklare nogen hurtigt, hvad en database er, så er det intet andet end en tabel. Er det her så en database? Det er fra min lærebog, hvor Niels Ny, han har startet i en ny gymnasieklasse, og han er ikke så god til ansigter, men han synes, der er mange søde piger. Og den ene hedder Lena, den anden hedder Lone. Han har registreret, at Lena har rød hårfarve, og Lone har brun hårfarve, og lidt om dem i øvrigt. Og det her, det er en lige så god database som en kæmpe database over danskerne og deres CPR-nummer, eller den database, som Bestseller eller Mærsk bruger til at holde styr på alle deres hundredvis af afdelinger og regnskaber. Ja. Det første, vi skal, når vi gerne bliver enige om, at vi vil have en database, det er, at vi skal opdele i entiteter og attributter. Man kan sige, at entitet det betyder en enhed, det er det overordnede begreb, og attributter det betyder egenskaber. Hvorfor skal vi have så svære ord? Jamen, det skal vi bare inden for databaser. Sådan er det bare. Entiteter er det overordnede begreb, og der er egenskaber ved. For eksempel en bil kan have bilmærke, eller nummerplade, eller bilfarve, eller antal hestekræfter, eller hvad for en bil. Om det er en sportsvogn, eller en varevogn, eller hvad hulen det er. Det er attributter, men de hører under en paraply, der hedder bil. Ligesådan kan vi opdele bilejer i identitet, for eksempel navn, adresse, postnummer og by og den slags. Så vi starter altså med et udgangspunkt, en hel masse ting, vi godt kunne tænke os at have i databasen, og så arbejder vi os frem til, at vi får nogle overordnede begreber, bilmærker, nummerplader under bil, og navn, adresse, postnummer og by og telefonnummer og hvad man ellers kunne finde på, er under bilejer. Det er det første skridt, vi tager. Det næste, det er, at når vi nu har en database eller en tabel, og vi fylder nogle data i for at se, hvordan det ser ud, så er tingene på 0. normalform. Det vil sige, når bare vi har skrevet tingene ned, jeg skal nok i de næste slides vise, hvordan det her det fungerer i praksis. I første normalform, der tilføjer vi en primærnøgle, det vil sige noget unikt, og vi deler eventuelt data mere op. Så er der noget, der hedder anden og tredje normalform. Der er en teoretisk forskel, men i praksis er det præcis det samme, vi gør. Vi skelner nemlig ikke mellem de to former. Det vi gør, det er, at vi jagter redundans, og finder vi noget redundans, så spiller vi tabellen op, og det skal alt sammen skal jeg selvfølgelig nok vise dig et praktisk eksempel på. Man kan illustrere det. Vi er i 0. normalform, bare det vi skriver noget ned. Så skal vi komme fra 0. til 1. normalform, og det skal vi gøre ved at lave en primærnøgle og dele data op. Vi kan ikke gå videre til 2. og 3. normalform, før vi er færdige med 1. normalform. Og det vi gør, det er, at hvis vi finder redundans, så splitter vi op. Lad os prøve at tage vores udgangspunkt her. Nu går jeg har samlet kundedatabasen i en entitet, ligesom paraplyen her. Kunden, det er entiteten, og
Under kunden er der attributter, navn, adresse, postnummer og by. Det laver så en database med. Den ser sådan her ud. Er den ikke fin? Men af forskellige årsager, så er det her ikke nogen særlig god database. Fordi at vi kan ikke kende forskel på de to Kim-kunder. De kunne teoretisk ikke kun hedde det samme, men også bo det samme sted, på den samme adresse i den samme by. Og hvis den ene er et dum svin, og den anden han er en super god kunde, så vil vi rigtig gerne kunne kende forskel, for den ene skylder os mange penge, og det gør den anden ikke. Så det vi gør, det er, at vores udgangspunkt ser sådan her ud, ligesom før. Og så gør vi to ting. Dels tilføjer vi en primærnøgle. En primærnøgle er noget unikt. Det kan være hvad som helst, bare der ikke er to ens. Nu er jeg startet med nummer 1001, 1002. Jeg kunne også starte med en million og en, million og to. Jeg kunne kalde den første for 17, den næste for 27, den næste for 35, den fjerde for 17 og den sidste for 516. Det er ligegyldigt, bare at numrene er forskellige. Den anden ting, jeg har gjort, det er, at jeg har taget navn. Og det har jeg delt op i fornavn og efternavn. Det er en god ting, hvis man vil sortere på tingene særskilt, så split det op. Nu er databasen allerede forandret i forhold til vores udgangspunkt. Vi er på første normalform, fordi vi har lavet de ønskede opsplitninger, og fordi vigtigst, at vi har tilføjet noget unikt til hver evig eneste række, og det unikke felt kalder vi en primærnøgle. Alle tabeller i alle databaser skal have noget unikt. Det her det er vores udgangspunkt for sidste slide, og nu leder vi efter redundans. Redundans er et svært begreb, og det betyder overflødig. Så hvis din bedste ven, veninde eller kæreste kigger dig i øjnene og siger, ved du hvad, du er redundant, så skal du til at være nervøs. Nu skal jeg prøve at forklare, hvad redundans går ud på. I den første række, kundenummer, det kan være hvad som helst. Bare det er forskelligt fra alle de andre. Fornavn kan være hvad som helst, efternavn kan være hvad som helst, adressen kan også ligge hvor som helst, postnummer kan være hvor som helst, men det kan byen ikke. Fordi det ville være noget vrøvl at skrive 6.000 Fredericia, eller 7.000 København, V eller noget af den stil der. Fordi by afhænger 100% af, hvad postnummeret er. Det er ikke noget problem i vores lille database her, der er kun 5 poster, eller 5 rækker om du vil. Men hvis vi havde en registrering over samtlige indbyggere i Kolding, og så man ændrede navnet, det er sket i flere byer i Danmark. Åbenrå hedder, de er bort fra Bolleået, og nu hedder det Åbenrå med dobbelt A i begge ender. Det gør Grenå også, og det gør Aarhus også. Og så skulle vi, på den her måde, kunne vi risikere at skulle ret mange, mange steder, og vi fik fyld vores database blev alt for stor. Løsningen det er, som du kan se, det er at splitte den op i en database eller en tabel, hvor vi beholder postnummeret som en fremmed nøgle, og så har vi en ny tabel, hvor der er postnummer og by. Og her der står de enkelte postnummer og by kun én gang, og bedst af alt, vi kan bruge postnummer som primær nøgle. Så alt i alt, hold dig til planen her. Skriv ønsker til data ned. Opdel i entiteter og attributter. Hver entitet er en tabel, som du fylder med data ind i attributterne, så er du på 0. normalform. Du tilføjer en primær nøgle og deler eventuelt data op, så er du på 1. normalform. Du splitter tabellerne op, hvis du finder redundans. Så kommer vi til 2. og 3. normalform, og så er vi færdige. Så virker vores database, og vi slipper for at få dobbeltregistreringer og andre ting, der kan ødelægge vores database. Jeg er ikke færdig endnu. Hæng på. Jeg vil fortælle dig lidt om relationer. Der findes 3 typer relationer mellem entiteter. En til en. En person A er gift med en person B. Entiteterne, altså tabellerne, er i firkantede kasser, og relationen mellem dem, der bruger vi en diamant, kalder vi den. Den her relation, den er ikke specielt interessant, men det er den næste. En til mange. En kunde kan selvfølgelig kun bo på et postnummer, men et postnummer kan godt have mange kunder, så vi har en en til mange relation mellem de to. Og mange til mange. En kunde kan godt købe mange varer, og en vare kan godt blive købt af mange kunder. Hvis vi har den sidste relation, så er vi nødt til at splitte den op i en, lave en ny tabel imellem de to, en ny entitet, hvor det så bliver en til mange til begge sider. Sådan her så en til mange relationen ud fra før, vi har splittet op. Et postnummer kan kun have en postnummer by. En kunde kan kun have et postnummer, men fra den lille tabel med postnummerby, der kan vi godt have mange. Der er
Der kan være mange kunder i postnummer 6000, det håber vi, der er, og 7000 og alle mulige andre postnummer. CRUDE, det er, hvad vi kan gøre med en database. Create, read, update og delete. Det vil sige, skabe data, læse data, opdatere data og slette. Det er alt, hvad vi kan. Det vil sige, det kan vi ikke engang. Fordi opdatering, der sletter vi først, og så creater vi bagefter. SQL er det sprog, vi benytter os af, når vi skal kommunikere med vores database, det vil sige, når backend spørger om noget nede i databasen. Og jeg vil give et par få eksempler nu på SQL, og så er vi færdige bagefter. Almindelige SQL-kommandoer. Select stjerner from kunder. Det vil give os alle data i den øverste tabel, eller i tabellen kunder. Select fornavn og efternavn from kunder. Det vil give os alle data i søjlerne fornavn og efternavn, men ikke de andre. Det vil sige, at den ignorerer for eksempel kundenummer og postnummer. Select stjerne from kunder, hvor postnummer er lige med 6000, så vil den vælge alle ud, alle de rækker ud, det vil sige de tre øverste, hvor kunderne de bor, de har et postnummer 6000. Og til sidst, så vil jeg fortælle dig, at du kan vælge alt ud, og så kan du sortere efter postnummer. Hvis du vil have det stigende, så skriver du bare order by postnummer. Hvis du vil have det i faldende, altså med det øverste postnummer først, så skriver du order by postnummer DESC. Alt det her kan du læse mere om på W3 Schools. Du skal lige se en sidste kommando. Vi er tit nødt til at kunne hente data fra flere tabeller. Hvis jeg nu både vil have fornavn, efternavn, postnummer og by, så har vi brug for en særlig kommando, der hedder inner join, eller der er en hel serie kommandoer, der hedder join, men her skal vi bare bruge inner join. Og kommandoen hedder sådan, ser sådan her ud, select kunde efternavn, kunde postnummer og postnummer by, by. Det vil sige, at vi vælger fra tabellen kunde efternavn, vi vælger postnummer fra tabellen kunde, og vi vælger fra den lille tabel, som hedder postnummer by, der vælger vi by. Og der skal vi så gøre det, at vi inner joiner dem, det vi samler de to. Og hvor skal vi samle den hen? Hvad har de til fælles? Jamen, de har det til fælles, at de møder hinanden der, hvor postnummer i den ene tabel også findes i postnummer i den anden tabel. Sådan slår vi op. Ja, det var en lang video. Jeg håber, du forstod den og får gavn af den. God fornøjelse.